Dette er et softballforløb, og den første øvelse her, det er batting med tees. Det første vi ser er en battingposition, hvor man står med let spredte ben og har et godt greb på battet og har det ført op om bag hovedet. Det næste vi ser, det er en vægtoverførsel fra venstre ben til højre ben, altså hvis vi skulle se på det. Her, og så ser vi en vandret føring af battet, som så rammer bolden, og en slutposition med battet op over skulderen bag hovedet. Vi kan lige se det fra en anden vinkel her. Altså en vægtoverførsel, et vandret battingførsel, og skulle man se lidt mere kritisk på den her udførsel, så var det, at jeg nok godt kunne have sluttet med battet lidt højere over hovedet. Eller lidt højere over skulderen bag hovedet. Den næste øvelse, det var så batting med pitcher. Og der er teknikken rimelig meget den samme. Vi har en startposition med lidt spredte ben og battet over skulderen. Det skal selvfølgelig ikke ramme skulderen. Og et greb på battet med lidt mellemrum mellem hænderne. Her var min indre tale, at jeg godt kan ramme bolden, og jeg skal bare fokusere på de her enkelte ting, så kan jeg sagtens, hvis jeg koncentrerer mig. Mit indre snævre syn, det var, at jeg selvfølgelig skulle ramme bolden. Jeg havde stort fokus på at udføre øvelserne korrekt. Jeg havde fokus på at holde battet godt, få et godt greb på battet med lidt mellemrum mellem hænderne, og så fokus på at føre battet vandret gennem luften. Ja, det var mit indre snævre syn. Vi hopper videre til, får den lige langsom gengivelse her. Vi hopper videre til en pitching øvelse, og der har vi en startposition her med let spredte ben. Og det første vi ser her er en vægtoverførsel fra bagerste ben til forreste ben. Vi ser faktisk, at hele centralbevægelsen kommer i spil. Eller vi ser, at hele kroppen kommer i spil, og dermed bruges centralbevægelsen. Ses her. Hele kroppen bruges her. Kan vi få det til at stoppe? Faktisk ser vi her, at hele kroppen er i spænd fra tå til fingerspids. Et andet fokuspunkt, det er at ramme i strikezonen, som vi ser her. Strikezonen, det kan variere fra person til person, fordi det er nemlig mellem knæene og brystet, at strikezonen befinder sig. Vi hopper videre til noget kasteteknik. Og det første vi ser her, det er også en vægtoverførsel fra bagerste ben til højre ben. Vi ser, at vi skal have en høj albue. En albue, der faktisk er i skulderhøjde.
som vi ser her. Så skal vi have, og lige før alt det går i gang, så skal vi have selvfølgelig, at fra startpositionen, at kroppen den skal pege imod dit mål. Ja. Og så ser vi vægtoverførsel og den høje albue her. Vi ser også, at centralbevægelsen er i spil her. Hele kroppen bliver brugt. Skulle man have optimeret den her øvelse, så var det, at vi skulle have, at bolden den peger væk fra mit hoved. Altså, her der skulle den måske lige vende lidt mere ud af mod banen. Her ser vi så en lidt blødere bold blive kastet, og en høj bold. Vi smutter videre til noget kasteteknik, og og her er det vigtigt, at man selvfølgelig har kroppen rettet mod den, der kaster til dig, og hænderne de er formet som et W, som vi kan se her. Og positionen er også, at man står med lidt spredte ben. Det er vigtigt, at man bruger uret som gribeteknik. For eksempel ser vi en bold, der kommer kastet til over hovedhøjde her. Og der bruger man så klokken 12. Vi kan se på det næste klip, at bolden kastes ud til højre side for os, som kigger på det. Og der bruges så klokken 3. Og på den måde kan man så bruge uret. Man kan bruge uret som en kasteteknik.